Facebook. Heltene indtager luften i en dybere end 20 sæson. Om dagen er de ganske almindelige børn, men om natten bekæmper de skurke med hjælp fra nye venner. Pyjamas Heltene. Sæsonpremiere mandag kl. 6. Kun på Disney Junior. Oplev friske bønner. Magisk kaffe med blot et tryk. Nyd duften. Smag perfektion. De'Longhi's fuldautomatiske kaffemaskiner frigør kaffens fulde kraft. Så er jeg ved at have indstillet lyden. I try to resist but
Jeg ved ikke, om I kan høre mig, men nu starter mit varm-up. Jeg har tøllet lidt her, mens jeg lige har sat det her op. Der er 19 minutter til start. Så egentlig har jeg lidt problemer med min pulsmåler. Jeg ved ikke, om det helt kan lykkes, men nu prøver jeg i hvert fald. Skal jeg til at koncentrere mig om opvarmning. Virker pulsmåleren rigtig fint. Come on!
håber jeg, at det er ved at spille. Husk at tænde blæseren. Kilometer i timen med 10%. Vi er i gang i benene fra styrketræningen forleden. Forleden det er i går. Fik jeg lige fornemmelsen af at stå på en bak med min overvarmning. I kan se grafen nederst. Jeg kører 10-15 minutter. Så begynder jeg at træde lidt vat. Og her til sidst var jeg lige 1 minut tid over min FTP.
som siger 300 og i øjeblik 305 watt kilo. Ej, ikke kilo. 305 watt eller sådan i den stil. Jeg hopper ind nu i gamet. Som I kan se, så er der allerede en masse herinde allerede. Og jeg ved Jesper Nielsen, han er også med. Ja, han er i hvert fald meldt sig til. Det her, det er det tredje år på Swift, og nu ved jeg, hvordan det skal bruges for at få en fornuftig træning ud af det, i stedet for at køre sig selv ud over hele vinteren. Hvis jeg taber mig 2-3 kilo og kører mit optimale, så bliver jeg A-rytter, og så er jeg absolut bunden af A, og det kan jeg slet ikke holde til. Så er alt ligesom, det er VO2 max, alle løb jeg kører, og derfor så er det bedre at være her i B, hvor der faktisk er lige så hård modstand, bare at der kan man være med. Jeg har i dag klodset min cykel op på nogle træplader, når der skal køres til og spurtes, så forsvinder den ned i det gummimorter, jeg har nedenunder, så jeg mister en masse vat. Så you
4 minutter tilbage.